Cecilie, og det her det er min hund Kenya. Den 2. december der tog vi jer igennem en øvelse, der hedder Forebudte Target, og i dag skal vi bygge videre på netop den. Og som I måske kan huske, så brugte jeg sidst et spækbræt, og i dag der har jeg altså fat i to, fordi i dag skal vi lave en øvelse, der hedder dirigering mellem targets. Så vi skal altså bruge to targets i dag, hvor vi skal lære hunden at blive dirigeret fra det ene target og til det andet. Og der bruger vi simpelthen vores kropssignal i form af vores arm til ligesom at dirigere hunden fra det ene target til det andet. Og det her med at dirigere hunden op og hen et sted, det er jo noget, vi også bruger rigtig meget i hverdagen. Det kan vi bruge, når vi går tur, hvor vi ligesom kan bede hunden om at hoppe op et sted. Og vi kan også bede hunden om at gå hen i kurven ved hjælp af vores armsignal eller hoppe op i sofaen. Så det er altså en øvelse, der er rigtig brugbar i hverdagen også. Men lad os komme i gang med det. Og lige inden vi går videre, så skal jeg også huske at sige, at vi skal huske at bruge et skridsikkert underlag. Så om det er, at I har et skridsikkert target, der ikke ligesom skvatter under hunden, når hunden løber af target og hen til det andet target, eller så ligger lige et tæppe, som jeg har gjort under de her targets. Ja, men lad os komme i gang med det. Jeg lægger lige targets, så I kan se det. Og vi lægger dem her med lidt afstand. Og det vi egentlig går i gang med først, det er at tage udgangspunkt i det, hunden allerede kan. Forpoletarget. Så vi lader hunden søge forpoletarget her. Ja, og det begynder vi selvfølgelig massivt, som I er vant til. Vi begynder altid massivt, når hunden gør præcis det, vi gerne vil have. Så jeg belønner selvfølgelig Kenya her. Og når vi skal begynde at dirigere hunden hen på det andet target, der skal vi huske at tænke store signaler. Så vi skal gøre vores kropssprog rigtig tydeligt her omkring, at vi gerne vil have Kenya til at skifte target. Som I kan se, så brugte jeg også mere end bare min arm her i starten. Jeg brugte hele min krop, så jeg tog også foden med og ligesom lavede et vægtforskud hen mod det andet target, for at kende nemmere her i starten, kan jeg forstå, at det er det, jeg gerne vil have hende til. Ja, I skal også være rigtig opmærksomme på, at hunden i starten godt kan være rigtig følsom i forhold til det her med afstanden til jer. Så hvis jeg for eksempel går tilbage her, kan mange hunde finde på at gå med hen over target, hvis ikke man ligesom, som Kenya, har en god forståelse af det der med at blive på target. Så det er en rigtig god øvelse at lave den her, samtidig med at vi dirigerer hunden frem og tilbage. Det her med altså at lægge afstand til hunden. Så jeg gør for eksempel det her, hvor jeg går tilbage og klikker for, at Kenya ligesom bliver på target. I starten kan det altså godt bare være et halvt skridt, som vi skal markere og belønne hunden for. Fordi det er altså rigtig svært for hunden ikke bare ligesom at følge med os. Det falder dem jo rigtig naturligt. Så når man også har fået lagt et afstand til hunden, så kan man måske både lægge noget afstand til, og samtidig få dirigeret hunden hen på det andet target. Ja. Yeah. Og vi husker selvfølgelig at belønne massivt. Ja. Yeah. Og det her med at dirigere hunden frem og tilbage, når den først har forståelsen af det, så kan vi begynde ligesom at udfase eller nedtone vores signaler lidt mere. Sådan så det fx kun lige bliver armen nu, og ikke foden er ligesom tager med. Og sådan kan vi ligesom fortsætte det, hvor det til sidst nogle gange bare kan være, at jeg ligesom bare tager hånd i den retning, jeg nu ønsker hunden. Men ja, det var ligesom dirigering imellem targets. Husk det der med, at både at øve dirigering, men også det der med at lægge afstand til hunden og gøre det gerne samtidig, sådan så hunden ikke nogle gange bare kan finde på at foregribe øvelsen, sådan så at de bare løber frem og tilbage og tænker, jamen jeg skal jo bare til frem og tilbage, for så kan de finde på at gøre det, inden vi ligesom giver signalet til det. Så vi belønner selvfølgelig også kun hunden, hvis vi har givet et signal til, at den ligesom skal skifte target. Ja. Jamen, det bliver igen spændende at se, hvad I kommer til at lægge op derhjemme. I var jo vildt gode til det sidst, så det glæder mig til at se. Rigtig glædelig jul.